Det er dem kar, Jørgen. Nej. Hvad? Det er det altså. Super. Tys, ikke? Ja. Han har fundet en anden dame. Har kar jo det? Åh, den kæft med dig. Det må simpelthen holde din kæft med dig. Det er derfor, han er i Stockholm. Jeg har lige siddet og spist tapas med Susan. Hun aner ikke noget. Nej, hun ved da ikke skidt, mand. Men det er lige seriøst. Der er kraften, man skrider fra Susan nu her. Peter har lige skaffet fed lejlighed. Super fed. Din store kongeskade. Han flytter nu her, mand. Ja, så kar. Så, ja, han er væk. Han er væk, mand. Nå, nu skal jeg vise dig her. Så gider jeg da ikke at samle lidt af et dumme IKEA-skab. Ja, Susan har bedt mig om at hjælpe med at samle et IKEA-skab derhjemme. Så der er ingen grund til at bruge energi på det. Så heller hjælp med at flytte, når det kommer. Ja, selvfølgelig.